What's up, boys? Welcome to Bay Crash FIFA. Oh yeah, og vi har en anden en, der også hedder FIFA med i dag. Fornavn FIFA, efternavn Mats. Come on! Let's go. Big up til Mats. Så ja, vi gentager succesen fra sidste år. En video, der klarer sig rigtig godt. Og det er, at Mats skal bygge mit draft. Og det er basically meget kort, så han kan ikke se min skærm. Han skal literally bare, hver gang der kommer en spiller frem, sige tal eller 5. Jeg skal tage det tal, som spilleren står på. Det bliver fuldstændig sindssygt, Kraus. Jeg vil sige, det blev fucking dårligt sidste år, og nu ved vi, hvordan draftsystemet er i år, så det kan næsten kun blive endnu værre. Men Kraus, hvorfor er det altid, du tager mig med til de der blinde drafts? Er det fordi, jeg kun har et øje? Godt så, Kraus. Det er disrespect, Kraus. Jeg har faktisk haft JK med. Okay, godt nok. Men han blev bare tabt så meget, så det går måske lige op. Ja, lige præcis. Det er derfor, jeg ikke har opinion med. Han er for klog til det. Han vil bare kunne sådan se min skærm, så når jeg ikke har den tændt. I see. Anyways, jeg har bare gang med draft, og vi starter med at vælge information. Prøv at høre, den tager jeg selv. Jeg vil lige give mig selv den hjælp, jeg tror. Skam! Okay, så sig tal. Nej, tag den! Fordi, nu spiller jeg bare kostbar. Hvis du skulle sige tal, mand. Nej! Vi bliver stående. Jamen, altså jeg vil have taget 4-3-3. Der ligger der som nummer 4. Ja, du mener en 4-1-4-1. Den er også god. Close enough. Men fuck it, Matt. Du er en kønt, så jeg går med 4-2-3 en bred i stedet for. Og vi har den første spiller frem. For fuck's sake. Men må jeg gerne sådan spørge ind, du ved sådan, er der en team of the year der? Det må du gerne spørge ind til. Der er team of the year. Icon. What? Seriøst? Mhm, og der er faktisk der tre icons. Okay, men hvor... Så skal jeg bare finde ud af, hvor de dårlige er, Crash. Det er det, der er sjovest. Ja, det er men fuck... Altså, der er en her, der vil være så fucking sindssygt. Okay. Jamen, jeg kan godt mærke presset. Jeg vil jo sige... Chelsea Crash, I har brugt 300 millioner pund i januar. I skal gå efter stop 4, og derfor siger vi nummer 4. Oh my god, du fucking valgte ham, mand. Du fucking valgte ham. Timothy Icon, Makelele. Let's fucking go. Wow. Den jeg dog helst ville have, det var World Cup Icon R9. Var han der? Ja, han var der. Wow. Hvor var han der? Nummer 2. Okay. Men det var det næste bedste, det her. Så ved du hvad, I'll take it, man. Og du ramte en Timothy, ja. Så nice fun, det. Nice. Lige præcis. Okay, vi tager en keys, mand. Og en keeper? Keep Kraus. Keeper er kedeligt. De har nummer 1 på ryggen, vi tager nummer 1. Vi tager nummer 1? Ja. Well, to be fair, der var ikke rigtig noget, der var godt overhovedet. Vi har også forsvaret højre back. Wow, det kunne være nice, hvis I havde lyst til sådan at give os nogle gode picks, men ligegyldigt hvad du siger her, så det er ikke super godt. Kommer du til at spille den draft efterfølgende? Det regner jeg med, ja. Okay. Er det gode picks? Nej, overhovedet ikke. Okay, så er det nummer 4. Nummer 4, vi tager en Dilo, der anså. Jeg går ud for din reaktion. Om jeg skal bruge tid på den, eller om jeg bare er sådan, fuck that shit, eller hvad? Det lyder som fuck this. Det er fuck this. Fuck this. Hey, må man gerne banne på din kanal, Kraus? Oh my. Ja, det må du gerne okay. Med. Fuck. Yes, okay. Tak, Matt. Det var så lidt, Kraus. Der er en rigtig, vi får venstre bakke nu. Der er en rigtig god spiller. Okay. Der er en rigtig god spiller. En rigtig, rigtig god. En rigtig god en. Okay, må jeg predict, at det er Ashley Cole, Team of the Year, kan der? Det er forkert. Pisse. Men det er en Team of the Year. Men så er det Theo Hernandez? Yes, sir. Men Crush, jeg ved ikke, at du skal have godt hold, jo. Jeg ved jo. Okay, nu siger jeg på forhånd. Jeg ved, at Theo Hernandez, han ligger og hygger sig på den der toer der, men jeg gider ikke tage to, Crush. Jeg gider det ikke. Eller gør jeg? Ej, det gider jeg ikke, Crush. Vi tager nummer... Nej, Kraus, så jeg er jo ikke så klog, at jeg ved, at han er nummer 2. Så derfor så tager jeg nummer 2. For fuck's sake. Se, præcis. Han var nummer 4. Præcis. Outplay, Kraus. Og nummer 2 var sådan længere nok den værste, du kan have taget. Yes! Når vi snakker om Chelsea, der er en lille Team of the Year. Hvad kalder man det? Nominees, eller whatever? Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Ja, Team of the Year nominees. Ja. Hvad har I der? Koulibaly? Yes, sir. Ja. Kraus, ellers så er der jo ikke sådan mega meget fancy. Så jeg vil faktisk gerne have, at du skal have Koulibaly, så vi tager nummer 5. Ja tak, Matt. Godt valg. Det er godt, du lige kunne se min skærm der. Var meget nummer 5. Det er faktisk imponerende, Matt. Jamen, det. Ej, det er faktisk roligt, jeg har, Kraus. Ja. Det gør jeg også indtil de soveværelse normalt. Okay. Videre, Kraus. Ja, vi er på defensiv midt, og der er faktisk...
okay. Der er to her, der kunne være rimelig decent at få. Men Kraus, du synes, de er gode, men jeg synes ikke, de er gode. Så derfor gør jeg bare hurtigt. Så du synes ikke, de er gode? Jeg siger 2. Oh, okay. Du fik Lefi. Men du har basically lige sagt, at Tielemans og Casemiro er shit. Så. Jamen, det er de også. Ja, i... Jorginho clear. Jeg skulle til at sige Jorginho clear, så kan man faktisk tænke, om han ikke længere var Chelsea-spiller. Så... venstre midt. Der er nogle gode. Der er nogle gode. Næsten ligegyldigt, hvad du vælger her, er det faktisk godt. Næsten ligegyldigt hvad. Hvad tænker du om alligevel, Matt? Okay, jeg skal lige... Du skal ikke fuck det. Nej, jeg skal lige have... Kraus, hold kæft! Jeg er helt afslappet. Er der... Men hvad kan... Venstre kant? Hvad fanden kan der være? Er der sådan noget Vinicius, eller No. Men nej, der er der venstre wing. God damn it, det er mig, faktisk der alle fem kort er forskellige. Der er Hero. Der er World Cup Hero, tror jeg det er. Der er... Rule Breakers. Der er lidt det hele. Okay, men Kraus, jeg ved jo, at du er så dum, at du lige nu har sagt, at World Cup Icon, han ligger nummer 2, og jeg ved faktisk ikke, at du skal have ham. Så vi tager nummer 1, som er Hero. Well, du har ret i, at World Cup Hero nummer 2, det var faktisk ret imponerende. Nummer 1, det var Rule Breaker. Ja. Det var en lille Smith-Row. Smith-Row, ja, det er en nice Premier League team, du har kørende her, men det kan jeg faktisk godt lide. Det må du gerne fortsætte med. Bang, god kemi. Nå, vi tager en offensive midt. Den næste sidste spiller, vi mangler på første holdet. Oh my fucking god. Oh my god. Jeg vinder det her draft, hvis du tager ham her med. Så no pressure. Hvem er det, der er der, Kraus? 98 pili. Okay. Kraus, vil du fortælle mig, hvor han ligger? Well, det vil ødelægge lidt pointen med draften. Men giv mig et tal, du synes, jeg skal tage, Kraus. Jeg synes, du skal tage der, hvor du tror, at... lad os sige, der hvor du tror, United kommer til at ende i år. Okay, så tager jeg... Nummer 1. Go on, United! Okay. Jamen, så har du lige sagt, at Arsenal er shit. Så vil du bare, I'll take it. Det er bare et okay pick. Det var Neymar. Det er så, jeg vidste, du ikke fik Pille Kraus. han var nummer 4. Oh, wow. Tror du virkelig, at nummer 4, Kraus? Det, det sagde jeg ikke, altså. Jeg tror, at du er det. Ja, har verdens bedste sixer, verdens bedste centerbackspar, og verdens bedste målmand, og verdens bedste kandspiller. Angriber, sidste spiller, andre på første holdet. Og der er nogle decent spillere her. Mange forskellige special cards. Jesus Christ, ja. Okay. Jeg vil gerne have nummer... Jeg vil gerne have nummer 3. Jeg tror, jeg ved ikke, om jeg har sagt det endnu. Jeg vil gerne have nummer 3. Du vil gerne have nummer 3. Det var nok noget af det værste, du kunne have taget, men det var en lille chi inform Lahovic. Perfekt, Kraus. Det var nede på bænken. Vi tager en keeps først og fremmest. Let's go. Okay, der er en team of the year igen, Matt. Og jeg ved, du vælger ham, for du er så fucking vanvittig. Team of the year, Courtois? Yes, sir. Du siger jo, at du ved, at jeg vælger ham, og det er fordi, jeg plejer at sige, der ryk nummer 1. Vi tager nummer 1. Så derfor så vælger jeg at gå den vej, hvor keeperen ofte har det rygnummer. Men det havde de i FIFA 13. Vi tager nummer 2, Kraus. Ja, yeah, fucking tak, man. Du fucking gør det. Let's fucking go. Vi tager en team of the year. Courtois. Men det er jo her, vi er nede ved forsvarsspillerne. Og der er faktisk en, der kommer frem her, der kunne være decent. Og så vi mangler en... vi mangler en lille cheeky centerback. Hvad laver du? Har du slugt din mic? Mm-hmm. Og vi hopper videre op på nogle midtbanespillere, hvor der igen... det er så bare... Jeg sidder lige nu og tænker, fuck, det kunne have været et godt draft det her, hvis jeg bare lavede det fucking selv. Ja, ikke band så meget, Kraus. Der er vi godt ikke. Jeg siger, vi tager nummer 4, Kraus. Det var lige omtrent nok det værste, du kunne have taget. Du ville ikke have en 24 sager, åbenbart. Nej. Det er det, Matt. Ikke stor nok resten af fanden. Overrated. Okay. Er der noget godt? Jeg vil sige, hvis du var med i, hvem vil jo lære? Og du får sat på $1 million question. Mm. Så tænker jeg jo, at du måske vil bruge din livlinje, som er call a friend. Du vil lige hive telefonen frem, du vil lige ringe ding ding og ringe til en god ven. Hvad vil du ringe til, Matt? Tænk jubelscener. Ah, jeg vil selvfølgelig ringe til min gode ven Per Mertesacker. Han kommunikerer sådan på vores akademi på Arsenal, så ja, det giver mening, Kraus, du siger det. Det var også den vej, jeg tænkte helt sikkert, ja. Nice. Når det så er sagt, Kraus, ja. Når det så er sagt, er det her, hvor jeg skal sige, hvad jeg tror, Arsenal er den her sæson, så? Det må du bare gerne sige. Okay, 4,
vi får en Fabinho. Det er faktisk decent. Præcis. We'll take it. Du har ikke lyst til lige at ringe til din gode ven, Gabriel Jesus. Det kan jeg ikke, det er fair nok. Det kan jeg godt fornemme. Matt, igen. Sindssygt pick. Tænk dig om. Okay. Hvor ligger den gode crowds? Jeg vil sige... Hvad for et tal vil du have, jeg virkelig ikke skal tage? Som I virkelig, virkelig ikke skal tage? Jeg vil blive virkelig, virkelig ked af det, hvis du tog nummer 3. Nummer 3? Okay. Jeg vil blive virkelig ked af det. Okay. Men det kan jeg selvfølgelig godt se. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor du har den her feeling med, så nu siger du nummer 3, og sådan, enten så er det nummer 3, eller så tror du lige, så tager nok nummer 2 eller 4. Så dummer jeg heller ikke, Kraus. Så der dummer du dig. Jeg tager nummer 3. Let's fucking go, man. Big ups. Du læser den. Perfekt. Til perfektion. Mwah. Den nye Mikel Arteta, og vi tager altså en World Cup Team for Tournament. Messi. Ja, klasseangriber, vi får op frem der. Det kan noget. Vi har sidste spiller, og det er ikke, fordi det er super vanvittigt godt, det her. Men vi tager alligevel nummer 2. Vi tager nummer 2. Vi tager en Diaby. Du er en lille pace på, Matt. Jeg kan lide det. Wow. Og med det, så er det draftet. Og jeg vil faktisk sige, altså udover kemien er fucking tragisk, så er det blevet sindssygt godt draftet. Team of the Year Icon, Team of the Year Nominee, Team of the Year. Du så ikke lige valgt 95... Ronaldo, eller 98 Pelé, det er jo... Du valgte også en Messi til mig, og ved du hvad, det sætter jeg stor pris på. Og du valgte også... du havde en eller anden ting for at vælge sådan black players. Ja, jeg kan godt lide dem. Ja, det kan jeg godt forstå. Og the game er, hvad vi skal ud og spille nu. Jeg skal spille med det her draft her, tror jeg. Så det vil basically sige, hvis jeg ikke vinder det her draft, så er det din skyld, mand. Så ved du det. Umuligt. Det er min skyld. Jeg laver ikke reglerne. Så anyways, tak til Mads for at være med. Vi har også lavet en video på hans kanal, så tjek den ud. Og basically tak for hjælpen, at jeg skal bare ind og spille nogle kamp nu. lad være med at grine sådan der igen. Men held og lykke, Kraus. Tjø, Mad. Hej, hej. Hej, Mad. Og med det sagt, mine damer og herrer, så er vi klar til at skyde i gang med nogle kampe. Så vi kan jo tage et kig på holdet her igen. Og jeg tænker, når vi kommer ind i kampen, jeg kommer nok til at skifte en Alfonso Davies ind på venstre bakken, tænker jeg. Om vi kunne sagtens smide den ud på højre kanten også. Det kunne være Rafael Leao, der kom derud, tænker jeg for eksempel. Fordi ellers ud over det, jamen, så er holdet jo egentlig sådan rimelig decent. Så ja, lad os bare komme i gang. Oh god. Fedt. Det er jo nice. Ja. Wow. Det bliver en sjov kamp. What the fuck, bro? Jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke styre min spiller. Jeg kan ikke skifte spiller. Jeg ved ikke, hvordan... Jeg har bolden nu. Okay, fedt. Lad os prøve, om vi kan lave et angreb. What the fuck is this? Oh my days. EA server. Ja, okay, jeg kunne ikke engang nå at reagere, før jeg havde mistet bolden på min skærm. What the fuck? Er det EA server, der er fucked, eller sidder min modstanders mor og uploader porn eller sådan noget på det nu? Altså, hvad for? Altså, det er jo insane. Legit, hvad skal jeg gøre? Altså, jeg kan fysisk ikke styre mine spillere. I kan se, hvor stemt det ser ud, men selv at spille er faktisk værre, end det lige ser ud. Okay, han lavede ball rollen 40 sekunder efter, jeg havde lavet. Hvad er det her, yay, brother, what the fuck, det kan umuligt være mit internet, no chance, den tager jeg simpelthen ikke på mig. Min mor sagde i hvert fald ikke uploadet porn på mit net, om hun gør det på sit eget, det kan jeg selvfølgelig ikke kunne sige, men hun er i hvert fald ikke her på mit net, det kan ikke være det, og jeg gør i hvert fald heller ikke, også selvom jeg har sagt, at jeg vil lave porn for 10.000 kroner, det er ikke det, jeg er i gang med, I promise, men altså, what the I'm sorry, det er jo fucking bullshit. Okay, lad os prøve, okay, det ligner, at det er gået lidt væk, lad os prøve at lave den, sådan der, stærk, let's go, okay, let's go. Smith Rowe, der kom lidt lag igen. Vi fortsætter. Neymar Jr. En way mod keeps, der skal være kasse. Messi. Ja, det er godt spillet. Fair play. Det er godt spillet, det der. Han kommer på 2-0 her. Der har egentlig ikke været nogen store chancer i lang tid. Jeg vil sige, at laggen er blevet lidt mindre. Det lægger stadig pænt meget. Det har ikke været så slemt som før. Det var ikke så slemt, som vi så de første 20 sekunder. For det er lidt mere sådan der. Der kommer lige lidt en gang imellem. Det der mere problemet er faktisk bare, at på grund af connection er så langsom, så er der bare, det er bare så sløvt. Altså gameplayet er så sløvt, at det er gået fra det ens for os begge to. Men min modstander er så meget bedre til det. Igen.
Jeg ved ikke om det er sabotage. Jeg caller den lige her. Well, ligegyldigt hvad, så det er i hvert fald en fucking nederen kamp at spille det her. For jeg, ja, man kan ikke gøre noget, men it is what it is. Igen. Åh, der var så meget. Altså, jeg vil sige lige der, fair nok. Nu er koncentrationen nok også bare faldet. To be fair. Lige siden kampen blev sparket i gang, har der ikke været meget koncentration herfra, for det. I kan se, hvad jeg har med at gøre. Men ja, fair play. Og det er faktisk godt spil. Neymar Jr. Okay, det er comeback time. Let's go. Back in it. Okay, Messi. En lille reducering. Nej, der er selvfølgelig lag, så jeg er lige glemt. At det jeg gjorde for 5 sekunder siden, det var, ja, det var først det der skete. Ja, fuck sake. 100% straight up, ikke engang no bullshit excuse eller noget som helst. Altså faktum er, at hvis der ikke havde været lag, så havde vi vundet den her kamp sådan total easy. Han var ikke en super dygtig spiller. Og igen, det kan også godt være, at han selv var impactet af laggen. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Det lignede bare ikke. Og faktum var bare, at lige snart der ikke var lag, så begyndte vi bare at presse på sindssygt meget. Og ellers så sad han på det, når der var lag spike, så. Ja, it is what it is. Vi taber 3-1 her på, at der er ikke så meget at gøre ved det. Heller ikke fordi, altså, hele videoen handlede jo videre lidt om, at det var Matt, der skulle bygge draft, hvilket klart var den sjoveste del, anyways. Så, det, at der ikke var fokus på det her. Jeg overlever nok. Anyways, mine damer og herrer, det var det for den her video her. Som sagt, fokus var på, at det skulle være sjovt, at Matt var med. Jeg synes, det var fucking grineren, at det gik af helse i kampen. It is what it is. Så ja, det var det, mine damer og herrer. Tak for det, som med alle sammen, og peace out.